Which way do we go is the question to ask. There are so many choices that it's hard not to look past. What is real and what is fake, and the risk we have to take. Will we know what is throwing up our balance? We're trying to find ourselves without the defining. Det Winter Split, du er joined af Nico og Guldborg her til min højre side. Vi er så klar til at komme i gang med draften allerede her imellem Lyngby Vikings og Wicked Gaming. Guldborg, velkommen til. Jo tak. Og ja, vi har lidt problemer derude. I kan faktisk ikke se os. Det er, vi er i et nyt studie. Vi har nogle problemer med de nye kameraer, vi har fået sat op her. Men de bliver arbejdet på, mens den her stream er i gang, og vi får det fikset så hurtigt som overhovedet muligt. Allerede herinde i draften, allerede nogle interessante band, vi får lov til at se. Der er et Riven-band, der kommer ud til at starte med over for Wicked Gaming. Lidt respekt mod måske No Mouse Laptop, som er glad for nogle carry top lane champions heroppe. Efterfulgt af Gragas band. Gragas bandet, synes jeg, er utrolig vigtig highlight. Især fordi du har Julbo, som er en gammel LCD-spiller. Var ikke med sidste season, men er med nu den her gang. Og han, jeg vil ikke sige, han er decideret two-trick pony, men han er i hvert fald en person, der er glad for Lee Sin og Gragas. Hans mest spillede champions i hvert fald. Så nu må vi se, hvad de også kaster afsted. Vi ser Annie band kom ud, altså Annie, som ofte bliver brugt som et placeholder, men ikke i bands, så lidt interessant i hvert fald. Ja, det virker mere som et, hvad skal man sige, vidste ikke, hvad vi skulle bruge til vores band, så de bare tager første champion derop og klikker lynhurtigt hen på den anden side. Så bliver det altså Alistar et bedre A-band end Annie, vil de fleste i hvert fald sige her, og Alistar en champion, der har været så vigtig her i World i hvert fald, har vi set. Helt klart, Alistar er så god, især fordi den her meta lige i øjeblikket, det handler virkelig bare om at finde de rigtige fights hele tiden. Og Victor-bandet kommer også ud. Altså Victor, som vi ikke så til at starte med i den her Worlds meta, men i hvert fald er en champion, der sneser op og virkelig bare har destrueret op i det her toplane. Vi så ham også lidt i botlane ned i dag med Cloud9, men gik ikke så godt for dem. First pick ender altså med at være ørger. First pick ender med at være ørger, men det efterlader jo sådan noget som en Aatrox hen på den anden side, hvis man gerne vil have det flex pick hen til midt og toplane. Er i hvert fald noget, vi har set. Thresh bliver hoppet lige her i øjeblikket. En champion, man ikke plejer sådan at blind pick som sådan, fordi der er noget som en Morgana, som kan lukke den
den her lane ned, og hvis du parter op sammen med en Sipper også, så bliver det faktisk rigtig svært for Thresh overhovedet at gøre noget nede i det lane. Vi ser om Kathira siger, at det er champion, han gerne vil have, og det bliver også lukket ind. Ja, det gør den i hvert fald, og Thresh, og jeg er utrolig glad for at se, altså sidst vi så ham i LCD, det var altså i finalerne af Hungry Panda, der virkelig viste, hvordan den her champion, den skulle spilles. Og den her gang ser det ud til, at de prøver at parre den op med en Kaiser. Kaiser, der fik lidt nerfs til sit late game med AP'en og procent healing på hendes procent damage dealing på hendes passiv. Men i hvert fald stadig et viable champion, helt klart i min optik, hvis det skal være. Stadig et farligt botlane, og vi må se, hvad de ender med at answer med det. Nu bliver det altså logget ind, og det er altså et Talia-hopper, der kommer ud for Yulbo her. Jeg ved ikke helt, om det er noget, der kommer til at kun være i junglen. Ja, så vidt jeg husker, så har Disney også leget lidt med det i midlaner på et tidspunkt. Jeg kiggede hans OPGG lidt igennem, men kunne ikke se nogen games på det, så det kan godt være, at han bare har været spillet i jungle, hvis det skulle være. Så umiddelbart et Talia, der godt kan gå begge veje. Det er det i hvert fald. Disney kommer til at få noget andet ind på midlane, vil jeg i hvert fald sige til at starte med. Sevier bliver til gengæld svaret imod den her botlane, og ja, det bliver meget safe play. Det bliver rigtig meget bare farm op til late game, som Sevier på tre items kommer til at være meget bedre end Kaiser i hvert fald teamfight-mæssigt. Ja, og især teamfight-mæssigt, som du nævner, fordi Kaiser plejer at være den champion, man sagde, når du når til late game, jamen så kommer hun til at ødelægge alle tanks hurtigere end nogen anden at carry. Men Sivir her, efter Kaiser også har fået nerfs, har sin W, altså sin ricochet, og virkelig crasher igennem de her frontlines og backlines i en teamfight, så går det altså til late game, så vil jeg sige, at den favor altså Sivir lidt mere i øjeblikket, end Kaiser kan gøre. Og så som du selv nævner, Nico, her, så kommer der altså også et Morgana-pick hernede, og det tror jeg også klart er en champion, som Elo-guden er glad for. Ikke det mest svære heller for ham, altså vi ved godt, Elo-guden ikke en af de mest højt rangerede spillere, vi så om sidste season i LCD som toplaner der. Det gik ikke yderligere godt for ham. Nu er han altså tilbage i et lane, hvor det passer ham, og det er nemlig support. Over på Mikma, jamen så ser vi altså, det er Lissandra, der bliver logget ind. Det bliver Lissandra, der bliver logget ind, og det er vel for at have det her svar imod Urgot, fordi Lissandra kan også godt gå toplane. Vi har set, at Licorice kom ud med det her pick med Resolve-runen, som jeg lige har glemt lidt hurtigt. Aftershock. Aftershock-runen, som er så god sammen med hendes W, som simpelthen gør hende meget mere tanky, og ja, giver med stasis-effekterne så lang tid for hendes hold til at komme hen til de her fights, når det er, at hun rent faktisk engager for dem. Xin Zhao bliver bandet henne på siden af Lyngby Vikings, så det bliver interessant at se, hvad det er, Wicked Gaming har i tanken herinde. Ja, det, altså ud fra hvad de smed bands før, så var der jo lidt target-band op mod toplane, og det kan være, at de bliver ved med at kaste nogle flere deroppe af. Der mangler også at blive picket en jungler over på modstanders side i forhold til Mals, men det er altså Camille, der også rører ud, og der er nogen måske, der vil mene det, for junglen, altså No Man's Laptop, har altså også spillet meget Camille op i toplane, og en af de champions, han også spiller ud over Camille, jamen det er også Rally, altså ikke de deciderede champions, som man plejer på de toplane længere. Vi ser ofte Camille i junglen, vi ser ofte Rally i midlane i stedet for. Men nu bliver det spændende, hvad modstanders svar er, de kastet et jungle ban over mod Yulbo, som er rigtig glad for de her aggressive jungler. Det er Mals altså også, og man skal passe på, at man ikke banner for meget sig selv ud også samtidig. Det skal man i hvert fald spørge sig, men ja, jeg skulle til at sige, netop banner noget helt andet, og bare siger, jamen lad os target midlane i stedet for, fordi så efterlader vi en del flere jungle picks op. Vi kan godt lave den her handshake og sige, fint nok, vi får en hver, og så må den bedste jungler vinde. Aatrox var også noget, jeg skulle til at snakke om. Jeg havde været meget forundret over, at bandet ikke var kommet ud tidligere, eller det ikke blev picket op af nogle af holdene, fordi det har været et prominent pick her i Worlds i hvert fald. Og vi så The Shy her for ikke stand til siden dominere kampe fuldstændig på det. Altså fuldstændig. Og så ser vi det her Zoe-band, og et Aatrox-band bliver altså også svaret, som man regner med det her Urgot umiddelbart er oppe i toplinet. Det er heller ikke en af de champions, som Disney har spillet utrolig meget. Og apropos carry, som han er glad for oppe i toplinet, jamen så bliver Fiora altså logget ind. Altså Disney derudover, så er han faktisk rimelig glad for os at spille en Echo, hvis det skulle have været. Jeg ved ikke, om det er noget, han egentlig kommer til at lukke ud. Det er en af hans mest spillede champions i hvert fald. Så spørgsmålet er, om du vælger at sige, vi tager et pick, som er mere meta, eller vi tager et pick, der er mere comfort. Nu bliver Ashe altså hoppet her, og det tror jeg egentlig bare umiddelbart, mens de venter på at finde en karakter at kunne spille. Det håber jeg lidt. Ashe i midlanden vil være interessant i AP hvert fald. Ashe. Der har i hvert fald været nogle, Sivir, der har blevet spillet midlanden, og det kan godt være, at det er Ashe, der er et placeholder. Muligvis, der er jo blevet picket AD carries derhenne, så højst sandsynligt et placeholder pick, håber vi på, Annie var jo blevet bandet, som er den champion, man ellers plejer at bruge til det sidste pick herhenne på Wicked Gaming side. Nu vil vi se, hvad det er, de runder ud med. Det bliver en Olaf højst sandsynligt, så det er højst sandsynligt et midlane pick, Ashe skal forestille at være. Ja, det tror jeg også helt klart, du er ret i. Jeg er rigtig glad for Olaf picket også. Altså, nu har de rigtig meget, der kan deny det her playmaking, der kommer ud over fra Lyngby Vikings side. Altså, du har Morgana Spellshield, du har Sivir Spellshield, du har Olafs Ultimate. Og så er der altså et Graveshopper, der kommer igennem. Også et utroligt godt pick i den her jungle. Altså, virkelig aggressiv. Og som vi nævner, Mals, han er rigtig glad for de aggressive champion. Karstix, Graves, nogle af hans mest spillede og prominente jungler. Altså. Og nu kommer vi altså også ud af draft phase her, så det må næsten betyde, at det har været et placeholder pick.
ud fra den kamp, vi ligesom så, så bliver det spændende at se, hvad der er, den her Ash egentlig skulle være i det her midlane. Spørgsmålet er, om det bliver den Echo, jeg snakker om, eller om det egentlig kommer til at være et eller andet counterpick. Jeg tror umiddelbart ikke, at det kommer til at være specifikt en assassin. Disney plejer ikke at være så glad for, den eneste assassin, som egentlig plejer at røre, jamen det plejer at være LeBlanc, og ellers så holder han sig lidt mere til nogle mages, hvis det skal være. Så det bliver utrolig spændende at se, fordi hans mest spillede det er Echo, den anden den er Zoe, som er bandet ud, og så er det LeBlanc bagefter. Så om går han for comfort, eller går han for et eller andet meta som Ryze eller et eller andet? Irelia har også været op at vinde. Det var heller ikke en champion, vi så bandet eller picket på nogle af holdene, så Irelia kunne også godt være et valg, især på midlane, hvor det er, at du kan have så meget mere damage output, end du kan i toplane på den champion. Bandsene kommer hurtigt igennem endnu en gang her. Aatrox, Gragas, første par bands, og ja, indtil vi rammer Disney, så ved vi ikke helt præcis, hvem der er, der kommer til at være det her midlane pick, men det bliver rigtig, rigtig interessant at se. Du har kigget rigtig meget på holdene her, ja, i den her lille pause, der har været. Er der noget specielt ved de her to hold? Nu har der jo været så mange roster swaps igennem alle holdene nærmest. Vi ser masser af spillere blive rystet rundt på alle mulige forskellige steder. Men lige præcis her på Wicked's side, der er der blevet ændret rigtig meget. Ja, nu har vi jo ikke rigtig tid til noget pregame overhovedet, men det er jo faktisk hele den her Wicked Gaming roster, der bare er blevet fuldstændig vendt på hovedet. Altså, vi ser mange kendte navne komme tilbage i for. Altså, Disney har spillet LCD før også. Altså, Julbo også en, der har spillet LCD. Eloguden var tidligere toplaner. Så ikke ukendte navne umiddelbart, men altså bare nogle spillere, som har rødt lidt tilbage. Om det er downgrade, eller om det er en bedre roster, det tror jeg selv, de skal have lov til at bevise her spillere, fordi jeg vil i hvert fald sige, i aften mod et oprykkerhold som Lyngby, som folk måske ikke ved, plejede at være Eastern Wizards, var det det, vi kaldte den der. De er jo også et hold, som er kommet op, så det er virkelig nu, det var altså der Seer pick, der kommer ind mod den her Lissandra, også et pick, vi har set før, vi så Caps pick det op i dag, fuldstændig destruerer på det også, altså virkelig en prominent champion mod det her late game, som kan tage hele sit hold på ryggen, lave et ordentligt Shurima shuffle, og så kan du altså vinde en fight, hvis det skal være. Men for at komme tilbage til nogle af de her teams, jamen, så er Lyngby Vikings altså det oprykkerhold, der er kommet op, de er altså det hold, der skal bevise, at de hører til i ligaen, mens over på den anden side med Wicked Gaming, jamen de har altså fået en helt ny roster, de er her nogen, der har spillet LCD før, de forstår spillet, nu skal de altså bare vise det, så du har nogen, der skal forsvare deres titler, og du har nogen, der skal op og bevise, de kan være deroppe. Det har du i hvert fald, og ja, jeg kan faktisk rigtig godt lide teamkampen herhenne på Wicked Gaming side. Der er så meget movement speed for den her Olaf Red faktisk at arbejde med, og det samme for Azir og Urgot. Champions, der som regel overhovedet ikke er mobile, som sådan, kommer til at rimme pludselig og flyve imod dig, eller flyve væk fra dig med 400 movement speed i sekundet. Altså, rigtig, rigtig lækker draft herhen fra deres side af. Og på den anden side, Lyngby, de virker mere, som om de rigtig gerne vil lave de her små skirmish fights konstant, og ellers så køre hen i en 1-3-1 senere hen med den her Lissandra og med den her Fiora double TP. Ja, vi ved jo alle sammen godt, Fiora ikke den bedste teamfighter på nogen som helst måde, skal helst have et rigtig godt flank ind og bare one-shotte en eller anden for rent faktisk at kunne være rigtig effektiv i de her fights, men 1-3-1-kampen derhen kommer til at være meget anderledes, end hvad det er, de kommer til at gøre henne på Wicked side. Ja, som det ser ud lige nu, så er der jo i hvert fald TP-priority over på Lyngby Vikings, og altså, som man ligesom kan sige her, hvis Fiora kommer til at være en champion, der kommer her, fordi du nævner det selv, hun er ikke god i en teamfight, men hvis hun bliver snowballet, hvis hun bliver får lov til at være i et sideline, og der hele tiden skal sende flere personer mod ham, jamen så kan det være en win condition i sig selv. Men hvis vi kigger over på den her Wicked Gaming siden, den er utrolig glad for teamfight, og det er også en utrolig god teamfighting comp, de har fået bygget op her. Man kan sige, det her thrash pick, som startede med at blive first pick over for Lyngby Vikings side, jamen altså en teamfight, så er det rigtig svært for et år at få fat i din Azir. Du kan næsten ikke få et hook på Olaf, fordi han har Ragnarok på. Sivir har et spell shield, Morgana, som også har sit black shield, Vestas hjælp. Og så er dit egentlige target bare Urgot, du nok kan få hooket, som ikke er det bedste i sidste ende, kan man sige. Det er et pick, men det er nok ikke den, du har lyst til. Så utrolig god teamfighting comp herovre. På den anden side kan man sige, der er altså også rigtig god pick potential, hvis de bliver caught off guard. Altså du har Lissandra, du har Thresh. I et skirmish, hvor de ikke er klar på det, jamen, så kan du altså få lavet den her CC, selvom de har så meget til at deny det. Så det bliver rigtig spændende at se, hvordan de får lov til at spille rundt om det. Laning phase nede i botlane kommer jo nok til at være lidt mere Sivir Morgana dominant. Det er rigtig svært for den her Thresh at komme op til at lave nogle plays. Også Kai'Sa, lidt lav range, og Sivir der med sin boomerang blade ligesom kan bare poke der gennem minions og CS, eller også bare sin kugle og har den her utrolig lange range. Ja, og som du også nævner nede i botlane, nu er du jo selv support man, og du spiller rigtig meget Thresh, ved jeg, eller i hvert fald har gjort dengang, da du var Masters, RIP. Goddammit. Du, den her Thresh Morgana lane, hvordan bliver den helt præcis spillet ud? Fordi jeg ved, der er så mange forskellige ting, man egentlig skal tænke over. Der er rigtig meget mindgames, der kører imellem supportsene konstant, fordi hvem er det egentlig, hun skal smide Black Shield på? Er det Sivir, som egentlig har spillet Shield, eller er det hende selv konstant? Den kan du lige køre lidt på i hvert fald. Jamen altså, havde det været Morgana og Thresh, men hver anden er det Carrion Sivir, så vil jeg sige, ja, der er helt klart et mindgame, der er helt klart noget, du skal tage højde for, måske
et par points i Black Shield, før du begynder at maxe din Q, fordi at den, den magic damage kan blive taget væk af, hvis du propper lidt flere points over et flag på Thresh, og så har du muligheden for at Q. Men den her gang, så har altså Sivir med et spell shield. Du kan du bliver næsten bare nødt til at sige noget som enogødenhed her. Jeg har faith i, men at det carry kan spell shield, og så Black Shield er muligvis bare mig selv, hvis situationen kommer på det. Det skal ofte være Sivir, der bliver fanget i en position, hvor hun selv har en dårlig position, hvor hun selv har sat sig i den her dårlige stilling, at hun kan blive thresh-hugget og bliver nødt til at blive baitet med et spell shield. Og der kan det være et mind game, men indtil da, så er det klart Wicked Gaming favored, fordi Sivir burde kunne tage højde for sig selv, og Morgana har spell shieldet til sig selv, hvis det skal være. Ja, så bliver det op til Kaiser ikke at blive fanget af nogen som helst bindings, fordi ja, det er i hvert fald det eneste, der kommer til at ødelægge den her lane rigtig voldsomt. Interessant at se, at der er ingen af dem, der rent faktisk har optet ind i at tage TP, men de begge to respekterer det nok nede i lanen, at de tager heal, fordi normalt, når man ved, at det kommer til at blive en farm lane, så er TP lidt nemmere at arbejde med, så man kan få de her rigtig gode base timings imod dine modstandere konstant, især hvis det er, at de har taget heal på den anden side. Inde i midtlanen, Disney, han har så taget cleanse, og det synes jeg er fantastisk at se imod sådan noget som Lissandra og imod Thresh, som kommer til at have så meget pick potential. Især fordi, ja, vi kommer nok til at se, kan høre, roam ind omkring midtlanen og prøve at hjælpe sine midtlanere på at gøre noget. Ja, helt klart. Jeg tror ikke andet vil være, jeg tror ikke, du kunne gøre meget andet på at sige her, end at vælge det her cleanse. Du kunne argumentere for TV, men det er bare så trash på at sige i sidste ende. Så bare køre på cleanse er egentlig talt det bedste. Men altså, nu snakker vi bare matchup, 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 og nu skal vi også huske, det er ikke altid matchupen, det bare kommer. God macro kan outclass enhver dårlig draft, hvis det skal være i sidste ende. Og hvem der har de bedste spillere? Jamen i midlanet, Mikmar mod Disney. Jeg tror helt klart, at Mikmar har fordelen. Nu er der altså også Glens over på Disney, der kan få lov til at scale op på en Azir, som man er nok meget glad for. Men muligvis, jeg vil nok sige, at Mikmar er stadig lidt den bedre spiller. Og samtidig også noget i botlanet, kan man sige, ja, de er kommet på en badge matchup, men Eloguden har ikke altid været den, vi har været, der har været kendt for at være højst rangeret den bedste spiller, mekanisk i hvert fald han er. Så det er i hvert fald nu, han skal prove til sig selv. Nu har de i hvert fald fået en god draft, og de bliver nødt til at få ud i det og skabe den win condition for dem. Og det må vi jo bare se, om de rent faktisk kan gøre. Vi er altså inde i loading screen, mine damer og herrer. Der kommer ikke til at gå særlig lang tid. Spectator delay er overstået også. Man er kun et og til at komme op på de 100%. Noget vi lige kan touch på hurtigt, det er de her runer, som altid er så interessant at se. Vi ser den her electrocute inde på midlanen. Vi ser selvfølgelig Until Spellbook op i toplanen for den her Urgot. Meget standard, ikke noget specielt der. Noget, der til gengæld er lidt interessant, Fiora her med den her Grasp of the Undying. Grasp of the Undying, tak. Jeg skulle lige hoste igennem. og vi ser altså også Aftershocken henne på Lissandros side. Dark Harvest Nerf, det var åbenbart nok for Graves til at begynde at tage noget som en Fleet Footwork i stedet for at give en lidt højere attack speed her. Early game gør det lidt nemmere for ham at clear, lidt mere healthy alt i alt. Og så er der altså også Fleet Footwork på begge AD carriesne. Noget vi normalt ellers ser, så ved at gå hen efter noget som Lethal Tempo, som kommer til at give rigtig meget attack speed hen i early game og i mid game. Ja, det tror jeg helt klart, du er ret i, men i hvert fald, altså, meget interessant med Fiora med Grasp of the Undying. Det er selvfølgelig klart en mulighed, men at have den her ekstra damage i en carry top lane, og bare selv at være lidt mere glad for, men nu vil vi se, hvordan han får det til at virke. Det kan være nogle gode stacks ind på den her Urgot, som han kommer til at få i begyndelsen. Jeg tror virkelig, vi skal holde øje med jungle matchuppen, fordi at, vi har ikke rigtig fået lov til at snakke så meget om de her hold i pregame. Men Julbo, han er den højst rangerede spiller over på det her Wicked Gaming lineup. Det er virkelig gennem junglen, som jeg tror, de kommer til at spille. Olaf kan være god til at få en lead på en, der er overstedet, hvis de ikke har flash op, fordi du netop bare slår dem down med den ene undertow efter den anden. Samtidig kan man sige, så er det op til Malz at sørge for, at der er ordentlig vision omkring for hans laners. Især fordi lanersne til at starte med, vi snakker om botlaner, allerede ved et deficit. Mikmar, jeg tror ikke, jeg ser ikke det højeste solo-kill potential mod en af Sia, der også har cleanse. Han er utrolig slippery, også bare med at komme væk med sine sand soldiers. Så det bliver rigtig spændende at se, hvordan de får brugt deres draft over på den her Lyngby Vikings side, for der er utrolig meget, der denier det. Det er der i hvert fald. Vi ser også, Morgana har altså også den her Summon Area, som du er rigtig glad for på de her poke support, som kommer til at bare være en lille smule bagved AD carrying som regel. Går først op, når det er, de har bedre, klar, smider dem ned, og så bakker ud igen. Ikke nogen grund til at være alt for aggressiv. Vi er nødt til at snuppe en kort lille pause her, men om ja, cirka et minut, så burde vi meget gerne være tilbage igen.
Velkommen tilbage, mine damer og herrer. Vi er kommet ind i Game 1 her, imellem Wicked Gaming og Lyngby Vikings. Vi ser den her 5-man spreadout, som er så kendt her efter Worlds. Faktisk tre personer hernede i busken hernede. Lad os se, om de kan få fat i noget som helst, eller om de bare egentlig leder efter Wards. Eloguden er ham, der rent faktisk leder vejen her til at starte med. Prøver at lede efter en binding af en art, men Calhera Fortes har allerede sniffet den her ud. Bakker ud stille og roligt, kommer ikke til at bruge noget som helst. Summon os her til at starte med. Øgert smadrer en lille smule kur hen på den her Graves, og ja, ikke det helt store her til at starte med. Nej, det er du helt klart ret i, og det er ligner bare en 5-point standard, de starter ud med her, og så bare denier enhver form for invade. Det ser ud til, at de også prøver at få lidt ekstra vision ned i top, så jeg prøver at finde ud af, hvor Julbo kommer til at starte. Netop fordi alt den her early vision, der kommer down, netop kan betyde, at du ved, hvor jungle-ruten starter, og så kan du egentlig finde ud af, hvor det starter. Men det ser ud til, at vi har nogle af de carry-problemer her. Fortius, han er lige præcis crashet med PC'en, så vi bliver nødt til at vente lidt her. Vi er inde i en pause lige i øjeblikket, så ja, nu må vi bare vente på, at gamet rent faktisk kommer i gang. Nu må vi i hvert fald, men vi er hype på, at sæsonen er startet igen med det her Winter Split, og er der nogen hold, du kigger på, som tænker har lavet en kæmpe opgradering i forhold til, hvad de havde i sidste split? Altså, nu tror jeg ikke, det er for, at vi skal lade trække billedet væk for de her to hold, vi har her, men altså, de games, vi har her, der starter i aften kl. 19, ikke? Altså, Box Vipers mod CBH Flames, det tror jeg i hvert fald bliver en god kamp. Det er noget, jeg virkelig har set frem til. Altså, jeg behøver at råde over på Flames. Grisen, som var tidligere Flames support, over på Box Vipers i stedet for her. Ny er det carry dernede også, vi skal få lov til at se, hvordan spiller. Og jeg glæder mig virkelig til at se, hvordan Jensen Junior også bare kommer til at spille, nu hvor Grisen ikke er en support længere. Og jeg behøver der ligesom var vant til at spille med Drakes. Han var jo vant til at spille for lane. Det kan være, at Jensen Junior bliver nødt til at spille for lane for en gang skyld, og jeg ikke kommer til at se ham på Six og Ashfield hele tiden. Det kunne også være fantastisk. Så i hvert fald en matchup, jeg virkelig glæder mig til senere kl. 19 i aften. Rigtig, rigtig interessant at se, og jeg glæder mig til den her redemption-kamp for Grisen, fordi når man spiller mod sin gamle ork, så vil man rigtig gerne vinde. Og man vil gerne vinde hver gang. Det skal ikke kun være én gang. Du hørte Double F sige det, da det var hans smutter for TSM. Han vil gerne smadre deres legacy, og vi ser, om Grisen har det på nogenlunde samme måde der, eller om han bare tænker, at han stadigvæk er gode vinder sammen med dem fra Flames. Heldigvis kan man sige, at ikke nogen af holdene nåede at bygge et legacy op. Altså, de fell lidt short her. En anden plads er også helt klart fortjent, og en godt nåede at klare i sit første split. Og CBH Flames har stadig har kickstop, de har stadig mange at spille. Raxxon er stadig deres midlaner, har fået Saber i junglen nu for en gang skyld. Men det er så meget, vi kan komme til at snakke om også. Altså, jeg glæder mig virkelig til den kamp kl. 19, det er helt sikkert. Ja, det må vi tage, når det kommer dertil. Lige nu er det i hvert fald Wicked Gaming imod Lyngby Vikings, og Julbo kommer til at være rigtig interessant her inden for junglen af med på den her Olaf. Han har jo snuppet Predator, og vi ser tit rigtig meget de her Predator jungles. De tager tre camps, måske fire sammen med Scotland, og så recaller de, får deres boots, og så prøver de simpelthen bare at lave et gank et eller andet sted henne. Og der må vi bare sige, at det bliver nok op omkring top lane, hvor der er nummer laptop, han skal passe rigtig meget på, fordi Urgot og Olaf, de har så meget slow potentiale, så hvis der de rammer noget som helst, så bliver det i hvert fald et flash for dem. Ja, helt klart. Og jeg tror også noget andet, vi skal lægge mærke til, det er så, at Calhera hernede i botlane har altså startet coin. Vi har set Worldsmeteren lige øjeblikket, så er det altså Targons, der faktisk har været den, man er begyndt at gå efter. Du er også begyndt at køre noget Minion Determinalizer. Og et nok med, at det er godt for noget sustain, jamen så er det altså også bare, at du kan nå at lave nogle hooks, mens du Minion Determinalizer, for ligesom at få et hook igennem en Minion, der bare forsvinder. Og det er utroligt lækkert at lave. Jeg har i hvert fald abuset det mega meget. Men jeg er stadig selv en af de spillere, der føler, hvis du gerne vil have noget lane-prøve, hvis du gerne vil få de her wards op hurtigst muligt, jamen så er coin den, der du skal, fordi coin er nok den, der er mest consistent i hvert fald for at få dit warding item hurtigst muligt. Især warding items er noget, jeg tror, du har brug for noget i det her botlane, især fordi du allerede er ved et deficit. Hvis du lige pludselig har en Disney, der roamer dig ned, Serima shuffler, måske Julbo også er, og så er der altså et botlane drag, det hele kan lige pludselig bare gå galt for dig med de her små ting. Så det er meget vigtigt, at du får vision op at køre, især de steder, hvor du har brug for den. Det er i hvert fald noget, der kommer til at være rigtig vigtigt. Vision er altid en ting, der er så vigtigt i de her kampe. En ting, vi har set fra Worlds, som jeg tror også kommer til at bære præg rigtig meget herhen i LCD, det er, at rigtig mange af holdene er begyndt bare at sige, vi tager bare konstant og prøver at få advantages på det. Der bliver ikke spillet så meget macro længere. Det er meget mere micro, hvor man bare siger, vi prøver bare at engage på et eller andet tidspunkt. Og der må man bare sige, engage, det har de i hvert fald nok af sammen med den her server henne på Wicked Gamings side. Og på den anden side, Lyngby Vikings, der er ikke så meget, der kommer til at være nemt for dem for at engage. Det kommer til at være noget pick-potentiale fra Calhera på Thresh, eller Mikma, som kommer til at lave den her klo ind og selv ulte sig selv. Så det bliver lidt sværere for dem måske, kan man sige. Ja, du siger det også selv. Altså, den her meta, det hele taget, også en grund til, at Vesten måske bare er begyndt at boome frem her i Worlds. Altså,
en meta, hvor macro er gået røgnet lidt længere ned, og det handler i stedet for om at tage en kalkuleret risk, jamen så handler det egentlig om bare at tage 50-50 risken, når den er der. Sørg for at få den fight, du vil, og når du så vinder den fight, jamen så får du den advantage, hvor du så kan begynde at spille lidt mere macro omkring det, hvis det kan være. Tag en til fight, tag en til, og det er altså bare fight på fight på fight, det hele tiden handler om, og vi ser altså også, Reconnected kommer ind for Fortress allerede med det play allerede. Based Forces, han er altså tilbage her. Vi beklager den her lidt lange pause, der er kommet ind, men ikke så meget at gøre, når tingene ikke fungerer henne fra computerens side, så bliver man simpelthen bare nødt til at være en lille smule tålmodig og vente på, at tingene går i orden. For Theos, også noget, vi skal lige snakke om hurtigt. Dorian's Ring start henne på den her Kaiser, noget vi har set mindre og mindre af, men det viser måske bare, at han rigtig gerne vil ind i den her Rageblade item build, i stedet for at køre den her Stormracer, fordi du har den her Dorian's Blade sammen med Stormracer, sammen med Pickaxe, så har du altså opgraderet din crew allerede. Ellers skal du vinde de her tre levels ekstra, og det kan være forskellen på et kill eller ej, når det er, du har opgraderet din crew. Ja, og samtidig, altså hvis de føler, at de har et pres ned i botlane, så er det altså også bare en ekstra HP på, at du lige får derind, som også kan være nyttefuld i sidste ende, hvis det skal være. Nu begynder vi altså også at komme derind i 3, 2, 1, og skillet går altså snart i gang, og vi er i gang igen med sæsonens første kamp. Og jeg skulle næsten lige så sige, havde det været det gamle Wicked, altså den random playstyle, de ville have haft, den ville næsten fedt, den her meta. Rigtig godt spørgsmål om, hvordan det her nye Wicked kommer til at spille så. Åh, det er en sød lille bil, der bliver flashet her. Men i hvert fald, det bliver spændende. Det bliver rigtig spændende, og mine damer og herrer, jeg beklager endnu en gang pausen, der kom, men vi er altså kommet i gang, og vi ser Disney her til at starte med, putter Gauntlet ned med det samme, og rent faktisk kører nogle auto-attacks ind imod Enigma, og det kommer til at være noget, vi kommer til at se rigtig meget af i løbet af den her kamp, i hvert fald lidt af Lane Phase, for der er ikke så meget lidt sådan, hvad hun kan gøre imod Azir. Nej, jeg tror helt klart, det kommer til at være lidt frem og tilbage. Vi ser, at det er nok CS'en, der kommer til at betyde noget, hvem kan out-CS hvem, og den, der ligesom kommer ind med den bedste CS ind mod det her midgame, hvor der nok skal blive picket en fight op, men det tror jeg kommer til at være den midlaner, der kommer her. Nu er der selvfølgelig stadig et cleanse på Disney, så det potential, vi snakker om, at deres kampe bliver rundt af. Den virker ikke pænt på ham, hvis det skal være. Så bliver også spændende at se, hvilken lane Mals vælger at prioritere, fordi går han ned i botlane. Det er rigtig svært for ham at skulle komme ind og få et successful gank. Der er et spell shield på Sivir, der er et black shield på Elo-guden. Og så må du næsten sige, så må jeg prøve at få min Fiora her. Og det er helt klart heller ikke en dårlig beslutning, for som vi snakkede om i Pick and Ban, jamen så er Fiora selvfølgelig ikke særlig god i det her teamfight. Og teamfight kom, det har Wicked. Så hvis de skaber en split push win condition i Fiora, jamen så er det utrolig godt for dem. De er faktisk begyndt at mødes dernede i River Power Fight omkring den her Scuttlecrab. Det virker som, at det er Jubi, der kommer til at få den. Og på toplane bliver der altså trade nogle blows. Nej, det kommer til at være Scuttle hen til Malz. Og så er der altså problemer henne for Jubi. Han skal væk herfra, og det skal være i en fart over på den anden side. Enigma, der prøver at route Disney. Disney har stadig Clinton oppe, hvis det skal være flash. Heller ikke nødvendigt. Jubi kommer også til at leve herfra. Og ja, ikke nogen kills lige i øjeblikket. Malz prøver rent faktisk så meget som man overhovedet kan at få nogle kills ud af det, men det kommer ikke til at ske. No Mouse laptop oppe i toplane, kører de her glass pops ind på kranknuseren, men det er bare blows, der bliver traded lige i øjeblikket. Ja, det er helt klart, men vi ser også, hvem der har fået lov til at få counterpicket heroppe. Det ser ud til, at Burgert har lidt problemer med, at Fiora hele tiden kommer ind og får procket sin passive i de her små points, der popper på ham. Og altså, man må næsten sige, hvornår er det muligt at få et solo kill? Det kigger efter, han går det nu. Vi kigger rent faktisk efter, det vil poste deroppe, den kommer der, og så er attack-spillen altså for langt nede. Flash kommer frem sammen med dansen, og så er han altså nede til et first blood. Nomars laptop snupper den med det samme, recaller ind i busken og siger, sådan spiller man toplane. Det skal kranknuserne altså respekt meget mere. Alle ved, der har prøvet at spille en carry matchup op i toplane nu. Når du er Fiora, du ser dit mark være ready, så vil du altid flash ind og cool for det. Han skal altså bare til at back ud der i stedet for. Vi får altså bare lov til at se, at kranknuserne går lidt for aggressiv for de her early waves. Du er ikke meget seriøs bagud, vi ser det også. Bare giv de her 1-2 op, hvis det skal være. Er markedet i en god position for Fiora? Back up. Er det en dårlig en? Fair nok, jeg kan godt gå op og tage et lille CS, hvis det skal være. Men her spiller han altså alt for overconfident eller decideret bare, ja, ikke respektabel nok mod Nomar's laptop på den her Fiora. Det er i hvert fald ikke respektabel nok af ham. TP'en bliver nødt til at blive brugt der, og så er der så altså TP-advantage over på den anden side for Nomar's laptop, og et rigtig godt fight for ham. Double longsword, og så har han altså også YouTube-beaten, som kommer til at gå ind i den her tier-map. Og se om det bliver en decideret Ravenous Hybrid til at starte med, eller det kommer til at være en Triple Force eller en Black Cleaver. Man ved aldrig helt noget, fordi Aura, hun har så mange valgmuligheder. Det er netop det, hun har. Og altså før i tiden har man sagt, at man bare kører Trinity Force, fordi du kører Conqueror. Den her gang, der er en grass på, det kan godt være, at Blade bliver nødvendigt. Han går altså ind igen, Kragknuseren. Han går ind igen. Den her gang tager han til gengæld Julbu. Sloan kommer ned her. Flash og Undertow, og så kommer Killet til at gå hen til Julbu. Yes, så er han altså også på scoreboardet. 1-0-0 på den her Olaf. Og det var de her Predator, som vi snakkede om. Det er sgu Mouse Laptop.
måske nogenlunde havde regnet ud, at det var omkring på det tidspunkt. Ja, samtidig også. Du ser det her dash komme ind for Øger. Du får altså ikke lov til at lave en riposte i tide. Den er altså bare med, at han bliver flippet. Og rigtig god kommunikation, der kommer ud for den her Wicked Gaming e-sport. Yes, han flasher på mig. Han har ikke noget. Du kan bare løbe ham ned. Og det var også det, vi snakkede om. Julbo, den her Olof. Er der et lane, der ikke har flash? Du kan altså bare løbe den ned, hvis det skal være. Men samtidig kan man sige, at No Mouse Laptop havde TP efter han fik det kill i toplane. Så ja, det er et kill, der går væk fra ham, men han er så stadig op i C. Altså han får stadig lov til at komme med på XP. Så Kranken skal stadig bruge mere hjælp for at holde sig stille op i det her toplane, uden at kommentere feed for meget. Vi snakkede også om, hvad kunne Mads gøre for at få den her Fiora ahead. Jamen hvis Fiora allerede selv får sig selv fremad, jamen så kan det blive rigtig negativt for den her Urgot i fremtiden. Det kan det i hvert fald. Nede i botlane, det kommer til at sådan her rigtig meget tid. Der kommer til at være ricochets konstant ind i de her minions fra. Vi kommer til at push Raven ind, og ja, Morgana hjælper også sindssygt godt med det, med den her pool, som kommer bare til at få Lyngby ned på det helt rigtige antal HP, for Lyngby lige kan last hit den lidt hurtigt. Der kommer ikke til at være så meget for Tails at gøre, udover bare last hit under turret sammen med Kade Hero, og prøve desperat at få så meget CS som muligt. Så se, så er det faktisk rigtig godt i forhold til, at han bliver pushet ind om og om igen hele tiden. Ja, helt klart, og vi ser det også her, altså Kal Hera gør sin bedste Janna impression. Vi vil med bare kaste lane lige så snart, han tager noget damage for at tage os bare for at shield noget af det. Der er ikke meget, han kan gøre i det her lane, så det er rigtig svært for ham. Og vi ser samtidig også, X-Lynge har fået en lille CS advantage, ikke så stor igen, så igen som du siger, props til for Tails for at holde sig selv oppe her, og nu går han altså ind igen, Karsten Husson deroppe. Det gør han, og det bliver ind under turret, tager et ekstra skud derfra, og så kommer han altså væk derfra igen. Han skal til at passe på her med de her små trades, fordi det virker som om Karsten Husson er ved at finde ud af, hvordan det er, man skal trade imod en Fiora med Urgot. Det posten er lidt forsinket hver gang, vi Urgot smager. Ja, det virker som No Mouse Laptop ikke lige er klar på den. Det er ellers rimelig nemt at forudse. Altså, der er en lille channel time på 0,5-1 sekund på den her Urgot, som giver dig mulighed for at kunne få den her riposte ned i tide, hvis det skulle være. Samtidig har du også rigtig meget mobility. Det er muligt at dodge ud med din Q, hvis det skulle være. Men ned i botlane igen, som sagt, lige så snart du kommer over mod en midgame, lige så snart Disney muligvis får pushet det her midlane ud, nu ser vi det altså også, midt man har lidt problemer med det, jamen, så kan du lave et roam ned mod botlane, fordi indtil videre, så har de ikke nogen måde at pushe lane tilbage på. Har ikke nogen måde at holde Raven på et bestemt punkt, hvor de kan kalde det en sikker zone. Fordi når du til det midgame, hvor de roamer, jamen så er under tårnet altså ikke længere en sikker zone for dem. Og så er der Sivir Ultimate, der er Black Shield, der er stuns for Edogun, der kommer ind. Og så er du lige pludselig i rigtig mange problemer nede i det her Lyngby Vikings botlane. Så de skal til at sætte noget plaster på såret hernede, ellers begynder det altså at gå galt for dem. Ja, så må vi se, hvad det er, Malte egentlig kommer til at gøre. Han har jo ikke den her Dark Harvest, han har jo den her Free Footwork, så man skulle tro, at han ville prøve at gank en lille smule mere, men det er selvfølgelig svært for ham at gank op i toplane, ikke rigtig noget CC at hente derfra, mindre der er nummer også laptop, kan lave den her repost ind på Vistanen henne fra Krankhusen. Ja, og svært at gank ned i botlane, der er så mange beskyttelsesting henne på deres side, og midlane, det er nok det eneste start, men der er altså også en fence henne på Disney, så det virker som om, de har rigtig safe lane til vejen hen. Så er en lille smule damage henne på, og så tror jeg, at det er tid til at have en recall. Jeg tror ikke, at han får sig selv til at blive længere. Blåbuffen bliver givet hen til Disney. Ja, spørgsmålet var, som Fateo, som du egentlig skulle argumentere for at tage TP ind, i stedet for, fordi du ved, vi er ikke i en kamp, hvor vi kommer til at kunne fight i det her early game, og vi har ikke, altså som sagt, vi kan ikke push ud, vi kan ikke gøre noget for at anse tilbage på deres CC, og vi kommer heller ikke til at lave en direkte fight, hvor heal bliver nødvendigt. Det gør altså bare, at TP kunne have været en bedre summonerspil, det kunne have givet nogle bedre viser, netop fordi du skal have fat i de her items for at ligesom komme i gang. Og du snakker om, at det muligvis vil være et early rageblade rush, men det er altså et BF, der kommer ind for at være stormracer direkte, og nu peger du selv på det. Det der damage, der kom på den tårn. Utrolig meget damage. Utrolig meget damage. Det går altså næsten ned, for til det skal begynde at pushe den her lane nu, og det kan være, at det er derfor, han har købt BF-tårnen. Den er lidt nemmere at pushe ud med, end det er med det her Raceway Component. Så må vi se, hvad der kommer til at ske her. Først omkring level 12 kommer man altså til at have den her opfattede Q, det vil jeg gerne love dig. Det bliver svært for ham rent faktisk at gøre noget indtil da. Krankhuseren her til stage ind på Nomads laptop og posten. Det er det eneste, der kommer ind. Så kommer Stjoller altså også fra Krankhuseren, og så bliver det rigtig svært for Fiora rent faktisk at trade ind i. Det virker som, nu længere den her lane går, nu nemmere bliver det for Urgot lige i øjeblikket. I hvert fald indtil, at Nomads laptop har købt igen. Jeg kan se, han har siddet på double longsword, og det er rigtig, rigtig, rigtig. Ja, det har han i hvert fald. Altså, de prøver at anse lidt
damage tilbage på det her tårn, men de er så bare ikke i stand til det. Hurtigt bliver den her wave clearet, og det ser ud til No Mouse Laptop Intelligent sætter et freeze op. Og Rasmussen, der har opdaget MT Knight med den her Unsealed Spell Pool, kan gøre så bare, at han ikke kan back ind nu, og TB tilbage, hvis det skal være. Oj, der kommer et all-in. Kommer et all-in her, de står inden her. Han har altså ikke nok mana til at kunne gøre mere. Overlever lige præcis No Mouse Laptop, og ja, vi så altså også Fear Beyond Death lige brugt, men desværre indbekede her. Traven kommer altså ind. Disney holder fast i sin cleanse her. Der kommer ud. Der kommer cleansen. Men er det lidt for sent? Flashen er op på Mikmar. Flash kunne misser. Undertaker går ned. Jugo kommer ind her. Flasher ind på Mikmar. Klon er ikke oppe. Disney over væggen kommer til at hjælpe en gang her. Vi ser Proteus flyve ind på en lange. Malt prøver at finde lykke, men det kommer ikke til at ske. Morgana ud er på blok. Elokun har beskyttet sin A. Det kan jo godt nok her. Flashes brugt alle steder nærmest på mappet, altså vi ser oppe i toplane, at det bliver brugt jungle, botlane og midlane. Det er så legit bare, den her team kom, som de får bygget allerede i draft, og viser her, at der kommer et gank ned i botlane, og vi snakker om det, Malz, det eneste lane, han rent faktisk kan gank. Det er stort set toplane, hvis det skal være. Nu ser han, hvordan han, det ligesom fungerer, når han kommer ned i det her botlane. Og X-Lynge, jamen han ulter bare væk. Elokud, Black Shield, der er ikke noget setup for dem. De går bare væk fra det her gang, decideret, mens han bare kan kigge på. Kan ikke gøre noget. Ja, han får nogle sommernøds ud af det, men at what cost et eller andet sted. Mikma får næsten et solo kill ind i midlaner, men Disney Returned Me er hurtigt til at få backup af Julbu, og vi snakkede også om det. Julbu er den spiller, man skal holde øje med, fordi det er den spiller, som kommer til at diktere det her spills pace, og det har han gjort rigtig blot indtil videre. Op i top lane, ikke noget flash på No Mouse Laptop, skynder sig derop. En skirmish i midlaner, Mikma flasher fremad, hurtigt flasher han selv fremad og får det her kill ned, for det er netop det. Er du mod en Olof? Har du ikke noget flash? Du er færdig. Og nu må det her tårn næsten også falde i botlane. Altså et tårn i midlane og et tårn ned i botlane. Og et Lyngby Vikings, der bare står tilbage og ikke aner, hvad de skal gøre, fordi deres team kom simpelthen ikke tillader dem at gøre noget. Ja, Krakus er hernede lidt før tid, vil jeg bare sige. Jeg skulle måske lige have picket den her kæmpe wave op i toplane, før det var, han begyndte at kravle sin vej dernede af. Det kommer i hvert fald til at være Lyngby, der går derop. Efterfuldt er sindssygt hårdt Elegoon selvfølgelig, og Rift Herald kommer til at være nede, vi kommer til at kigge rigtig meget på. Men lynhurtigt, lad os snakke omkring det her midlane-tårn, fordi Disney har haft rigtig meget pres på derinde, så det var omkring halv HP, men det er så stort, at de allerede får midlane-tårnet inden for de første 20 minutter. Det er noget, man normalt ikke ser, ellers mindre man har brugt Rift Herald. Det er det, ofte ser du, at der kommer en botlane-prioritet, de får et tårn dernede, vi rykker op i toplanet, skaber en prioritet heroppe, får Rift Herald, får muligvis toplane-tårnet, deployer Rift Herald for at få midlane, men den her gang, så er det overhovedet ikke det samme. Midlane er det første tårn, der går ned, det er efter botlane. Og nu har du altså det botlane, som allerede var mega ahead med i botlane, oppe i toplane. Vi er ved med at pushe det her toplane. Det betyder altså bare, at vi har prioritet på toplane tårnet og få det ned hurtigt, hvis det skal være. Plus vi har Rift Herald prioritet, hvis det skal være. Nu skal de passe på, at Mikma bevæger sig deroppe. Der er et hook, der kommer ind. Der er et hook, der kommer ind. Black Shield er alt for sent. Elokuden, han kommer altså til at flash break her. Claw kommer ind. God binding. Det bliver bindingen henne lige præcis på den person, der kan faktisk kunne nå hen til ham. Og så er det altså bare farvel og tak derfra. Elokuden. Lidt svært for ham at gøre noget som helst i den situation, udover det han gør. Han bliver måske hugget en gang til at top, men det ser sådan ud. Karknuseren ligger altså rigtig meget damage ned på No Mouse top lane. Inden og flere nogle wards sammen med Julbo. Det virker altså som om, at de har rigtig godt styr på macroen herhenne fra Wicked Games side. Noget vi ikke så i sidste sted. Ja, helt klart, og jeg skulle lige til at sige, altså så vigtigt, at den binding, som Elo-guden rammer, netop er på Mikma, den eneste person, der kunne stoppe den. No Mouse laver så på god repost, fjerner 4 Beyond Death starten her i hvert fald, og Kranknuseren må bare clear nogle flere waves. Men nu ser vi det igen, de bliver nødt til at back up for det her toplane. De kan ikke deal med den prioritet, som er blevet skabt i den matchup, du har draftet dig selv i her. Thresh ind til Morgana, okay, det kan godt argumenteres. Thresh ind til Morgana Sivir. Lige pludselig er din champion komplet useless. Og det eneste vi ser ham gøre, jamen, det er at kaste nogle lanterns ned. Oj, der kommer Thresh ind. Der kommer Flash ind over flame, og det kommer til at være Elegoon. Der er lidt for sent der, og Fortus får simpelthen sit første kill. Ragnarok er poppet hen. Og vi ser altså, at der er ikke nogen ult tilbage henne på deres side. Flash kommer ind her og kommer til at være Julbo, der kommer løbende væk derfra endnu en gang. Men de prøver altså at svare tilbage herhenne fra Lyngbys side. De prøver at sige, at de er kommet for at spille. De kommer bare for at lægge os nu. Ja, men de får et kill tilbage, men at what cost igen? Altså, Disney får lov til bare at pushe midlane tårnet ind. Det var to waves, jeg så, han pushede ind der. Spørgsmålet er, om han egentlig får lov til at tage tårnet. Det gør han altså. Det er tier 2 midlane, der er nede 14 minutter inde i spillet. Det er helt utroligt ekstremt. Og det er så meget guld, der bliver placeret allerede på dine carries. Ingen gang gennem kills. Muligvis glemme gennem lidt CS, men altså bare på turret gold allerede. Det er altså også Disney, der fik first blood turret sammen med Julbo inde i midlanet. Utrolig vigtig og utrolig meget damage, der kommer til at komme ud for den her karakter i form af Seer ind mod midgamet.
Det er det i hvert fald. Altså, jeg siger allerede på hans Nash's tøt, og har altså allerede fået sin sort pen boots. Det kommer kun til at blive værre herfra, fordi jeg siger, er en DPS-champion. Han er ikke en decideret burst-champion med det samme, men han har rigtig meget playmaker-potential, og kan godt burst, når han har fået itemsene. Det bliver altså rigtig stærkt for den her Lissandra at gøre noget som helst imod Azir her senere hen, fordi Ken kommer til at være op, og lurer mig, om der ikke måske også kommer en QSS ind på et eller andet tidspunkt, bare for at have den her ekstra beskyttelse. Lyngby kommer også til at have det rigtig nemt. Elogun kan jo beskytte ham med de her Blacksheels, når det er pricen, der faktisk ser. Vi må se, hvordan det kommer til at stå ud. Det bliver til gengæld Wicked Gaming, der snupper den her Rift Herald, og de prøver at få det her top lane. Det siger også bare meget om de calls, der bliver lavet lige i øjeblikket. Vi ser Lyngby Vikings, de er altså de første, der starter den her Rift Herald, og det er overhovedet ikke en god start for dem. De har ikke nogen penge, de har ikke noget. Det viser altså bare, at de er virkelig desperate i de calls. De aner faktisk ikke, hvad de skal gøre lige i øjeblikket. Og nu snakker vi om det før. En Rift Herald, altså den kan du bare deploye nu for tier 2. Jeg ved ikke, om jeg heller vil have set den rent faktisk deploye ned mod midt lane nu, for vi snakker altid ofte om, hvordan at det er en, du bare placerer ved et tårn og satte stort set væk. Havde du movet den ned i midt lane, så havde det været en sikker indhæb, hvis det skulle være. TB kommer ind, kan de nu få tårnet ned? Nej, det ser ud som om, at TB rent faktisk kommer til at gøre, at de ikke kan få den her ned. Men det er bare dårlig placering af Mikma over dem alt, at de ikke allerede var der til at starte med. No Mouse Laptop hernede, i en mod en imod Kranknuseren. Vi ser altså Grand Challenge komme ned, og han viser rent faktisk sidste hus. Det gør simpelthen, ja, knar, Kranknuseren har også den her gang lært af sine fejl, og har så valgt at sige, nu går jeg ikke frem i den her pirouette. Og igen, tårn der bare rører ned her, let, igen, fedt de fik et tårn. Jeg havde stadig hellere set den muligvis for deployet et andet sted end top lane, da det virker som tom guld, du egentlig bare får, du kunne have fået. Hvor man kan sige, har du fået en inhibitor åben, så har det åbnet op rigtig meget på mappet. I øjeblikket, fem tårn dernede, overhovedet ikke noget at være trist over på nogen måde, det er ikke for at tage credit væk. Altså 4.000 guld over dem allerede her 16 minutter inden i gamet. Næste drag, der er en Ocean Break, og det første drag selvfølgelig kommer til at, ja, ikke betyde super meget for nogle af holdene, men Lanefix er egentlig overstået. Det kommer tungt til at være til research, og så videre kan være rigtig god. Men hvis du tager den her drag, jamen muligvis ligger en Inferno indenunder, muligvis ligger der en Mountain Break indenunder. Forhåbentlig ikke en Cloud Break, prøver de rent faktisk at bede til lige øjeblikket. Må vi se, hvad det kommer til at blive. Og med damer og herrer, det bliver faktisk en Ocean Drake mere. Altså, double Ocean Drake er overhovedet ikke noget, man skal være trist over. Det kan være helt klart en Sieging Potential back-off for Ocean Drake i gang også. Utrolig meget healing og mana region, der kommer ind der. Det skal man slet ikke tage fejl af. Samtidig kan man sige, at du snakker om den Cloud Drake. Ja, selvfølgelig får de ikke. Men noget, jeg tror, vi skal lægge mærke i, det er netop, at der har slet ikke været den her Dragon prioritet i det her early game. Der har slet ikke været tid til det. Det har hedder Turret. Hjælp en matchup her. Og altså, Mals har været fuldstændig usynlig over på Lyngby Vikings. Han har ikke været i stand til at kunne gøre noget som helst. Vi så ham prøve at gøre noget i botlanet. Ikke i stand til det. Draften tillader det ikke. Men også bare med hans pathing. Man kunne have snakket om, Drake kan godt være en champion, der kan solo Drake en gang imellem. Men han har ikke følt sig selvsikker nok. Han har ikke haft fokus nok på, hvor Julbo har været henne. Julbo, der har spillet den her matchup fænomenalt indtil videre, har været der, hvor han skulle være hele tiden. Og bare virkelig fået sin laner så hat. Man må virkelig give ham credit for at få sit team så langt fremad, som de egentlig har fået ham nu. Fordi havde han ikke fået det kill, der var picket op i midlanet, jamen så havde de ikke fået first blood turret. Og der havde du din eneste lead egentlig kun kommet fra botlanet. Så rigtig flot spillet af Julbo også bare for at skabe leads andre steder på mappet, der ikke kom gennem draft. Helt klart. Til gengæld må man bare sige, Mals, han har altså, som du selv sagde, ikke haft den største, blik for den her kamp. Han har ikke gjort så meget i den, i hvert fald, og så må man bare sige, hvis du bare havde tænkt dig at farme så meget her, når der så teamkampen alligevel, og fandt ud af, okay, det bliver sgu ret svært for mig at gange på sådan noget steder. Hvorfor så ikke tage den her Dark Harvest? Fordi den scaler bare ualmindeligt bedre, end det her Fleet Footwork egentlig kommer til at gøre. Ja, det gør den, men et eller andet sted er Dark Harvest også rigtig meget, men det kan være, han tænker, der vil være noget mere early game fighting. Jeg tror ikke, de har valgt at kigge ordentligt nok på deres kombi. Jeg tror ikke simpelthen, de har været lidt for disrespectful. Nu kommer der pick her på Disney, men har Klitz, han tager med. Disney kommer simpelthen til at tage med over væggen. Det var ikke lige den vej, de skulle have været. Han bruger både Flash og Klitz. Elokuden, der kommer altså for Theos ind på backlinen, og han får også et kill der. Lyngby er på vej væk endnu en gang, men det bliver altså to, der går ned henne fra Wicked Gaming side. Lyngby Vikings prøver at svare tilbage her med en lille smule kill. Splash Q kommer til rent faktisk at blive dodge her for Theos, og så er der ingen vej ud for Julbo. Hook rammer, Mals rammer væggen med sin Q, bouncer tilbage, og vi giver måske et kill hen til for Theos. Det gør vi i hvert fald. Shutdown hen til AD Carry'en, og Kaiser altså ved at blive skræmmende her på senere tid. Ja, helt klart vigtige kills, der kommer ind for Lyngby her. Du har virkelig haft brug for det, så er det faktisk Lyngby, der får hende i kills lige pludselig. Ja, de får hende i kills. De er så stadig bagud, fordi de er så langt nede.
i tårne. Men man må sige, Disney lige pludselig, altså, han havde muligheden for nemt at komme væk derfra. Du havde Clint, du havde Flash Up, du havde Olt. Og på en eller anden måde, så formår du faktisk at fumle det play lidt. Du har Flash over væggen, men du har samtidig Oltet dem med over væggen. Du cleanser og går tilbage igen, altså... Ja, et play, der helt klart kunne være undgået, men jeg tror, at Lyngby Vikings tager glad imod det. Og de får lov til at være lidt længere i det her spil. Der kommer noget, de kan spille videre på. Det er helt klart ikke færdigt for dem endnu. Fordi
Velkommen mine damer og herrer, vi er tilbage her i Hydra Studio. Vi beklager rigtig meget alle de tekniske problemer, der har været, men endelig har vi altså fået løst lydproblemerne, og min gode producer Mathias beklager rigtig meget for alt, der lige var sket. Vi så jo Game 1, der vandt Wicked Gaming rigtig, rigtig voldsomt over Lyngby Vikings. Den her gang har Lyngby Vikings altså lidt flere svar henne imod Wicked Gaming. De har altså bandet den her Morgana, som vi så var rigtig god nede i lane phase og gjorde, at Lyngby kunne konstant push wave ud imod Wicked Gaming. Det kommer selvfølgelig ikke til at være et problem den her gang. Nu har de altså en Lucian, og de har en Shen lidt mere prioritet nede i botten. Ja, helt klart. Det der bare med, at du picker Lucian frem for Kaiser, betyder altså allerede, at den prioritet, du får noget i botten nu, kommer til at være næsten tre gange stærkere. Altså, Lucian er bare decideret en bedre early game at the carry end Kaiser. Især i den her meta, hvor du rigtig gerne vil i gang med at få en lead early, så kan du være den første, der tager en først, fordi ofte den, der tager skuddet til at starte med, er den, der rammer plet og får en lead. Også det, vi så i Game 1 her. Og nu får vi altså Lucian kombineret med en Shen, ikke en Thresh den her gang. Altså Thresh, der havde været forholdsvis god indtil Cillian faktisk. Shen decideret ikke et dårligt pick heller. Du har dit tårn, du har et flash engage, hvis det skulle være på en Cillian. Allerede level 2 er der en mulighed for at få et kill dernede, hvis det skulle være, fordi der er bare så meget damage, der kommer ud for de her to. Men udover det, altså det er rigtig svært for Shen også at skulle finde et target. Jamen, måske Nocturne vil være en ideel en at komme ind og ult med, og ligesom bare prøve at få single target damage ned på en person. Nu har de altså bare Cillian, som er rigtig god til at fjerne de her single target damage, fordi at ja, du dræber ham, men han får lige lov til at komme i live igen. Men Victor Top, han har fået lov til at gå igennem. Woo! Jeg er så glad. Victor Top, og det er altså med Kleptomancy, og det er med Q-Maxen, og det er det, der gør, at han er så god op i top lane. Du får også opgraderingen derhen først på din hexcore, og ja, movement speeden sammen med skjoldet, der kommer ud der, sammen med den her Iceborne Gunner, som kommer til at være så god imod en som Aatrox. Det er jo det her Aatrox counterpick nærmest, der blev lavet lige pludselig i metaen via den koreanske solo queue ladder, hvis jeg ikke tager fejl. Det kommer til at være fantastisk at se, hvordan der er nummer slaps op. Han kommer til at køre den her lane rundt. Og vi ser altså også Disney komme hen på den her Echo, som du snakkede om i Game 1. Ja, Echo er nemlig en af hans comfort champions. Det er en af hans mest spillede champions overhovedet, så jeg tror klart, vi kan få lov til at se en person, som er lidt mere vant til at spille den her champion. Nu får han altså lov til at spille den mod en Urgot. Altså, en decideret okay matchup for ham. Rammer du 4 Beyond Death, hvor er de ult tilbage? Den der 25% HP, du skal under, jamen det bliver 10 gange sværere for dig lige pludselig at komme ned og få procket. Så lige pludselig ser det rigtig godt ud for ham. Altså samtidig, ja, han kan faktisk bare blive ved med at push waves ud, hvis det skal være. Urgot bliver nødt til at gå op og tanke alle de her kurer hele tiden. Der kan være et problem til at starte med i early game, men når Urgot får fat i sin resistances, jamen så kommer det til at være lidt nemmere for ham. Jeg tror helt klart igen, at vi skal highlight Julbo, fordi Julbo er nemlig en af de spillere, hvor han har lov til at influencere mappet meget tidligere end Nocturne har. Altså decideret skal Julbo kun bruge sit level 2 for at komme ind med et ordentligt gank, hvis det skal være, hvor man de er kommet ind på Rift, mine damer og herrer. Vi ser også Dark Harvest henne på Julbo på den her Jarvan. Jarvan, der fik nogle buffs her i sidste patch. Må vi se, hvor meget betydning det kommer til at have for ham. Jeg tror faktisk, det var mere lane-fokuserede buffs, der egentlig kom. Så Krakenhuseren har ikke købt noget endnu. Skal lige ordne noget i midlife, så noget som om tiden der ikke er løbet ud på sin lane endnu. Det bliver altså den her Dorian Shield start rigtig smart i hvert fald imod en som Victor. Ja, jeg tror også, at altså, Aatrox er en af de få champions, du rent faktisk ikke kan betale sig at starte Corruption Pot, da du ikke får noget mana igen, når det er. Så Doran Shield, helt klart den bedste. Du får lidt regen tilbage efter at have taget noget poke. Vector, der elsker bare kunne en minion løbe op på movement speed, ramme dig, eller hvis du er i position til det, bare Q champion rent faktisk, hvis det skal være. Ideelt set, hvis du spiller det korrekt, så er det rigtig svært for Vector at komme op og få en Q, så han skal bruge movement speeden for at få sit order attack ned på Krangknuseren. Krangknuseren Game 1 havde svært ved at respektere, at han var en dårlig matchup til at starte med. Spørgsmålet er, om han har lært på det den her gang, og ikke at gå op og risikere for meget. Til at starte med, vi ser en meget standard start for begge hold, dækker alle entrance til deres junglers, ikke nogen invades, der kommer ind. Jeg kunne ikke forestille mig, at Redside havde lyst til at invade alligevel. Hvis du skal være den team, der passer bedst til det i øjeblikket, vil være Blue Side med en Shen. Men det bliver altså en Red Side start fra begge junglers her til at starte med, som Malster kommer til at enten full clear hele sin jungle, noget som han rigtig gerne vil gøre på Nocturne for at ramme 6 hurtigst muligt. Og samtidig Julby, der muligvis kommer til at path ned mod det her botlane, noget de fik rigtig meget succes med at få frem af i sidste game.
interessant, at de rent faktisk smider Kranknuseren ind i midlane imod Migma. Så de laver lige en hurtig switcheroo der, og sender altså Disney op i toplane imod Victor. Kommer til at være meget nemmere for Ekko rent faktisk at kunne håndtere den her Victor, end det gør for Aatrox. Og den her matchup vil jeg rigtig gerne lige snakke om. Aatrox Urgot op i toplane er rigtig ofte Aatrox favorite, fordi det handler egentlig bare at komme så meget ind i fjeset på modstanderen, som du overhovedet kan på den her Aatrox, og proc din spells her. Men i midlane kan det ikke altid betale sig. I midlane kan det ikke altid betale sig at løbe så meget frem og overextend, fordi lige pludselig så bliver du altså gang. Heldigvis kan man sige, for Wicked Gaming Stadium, så er der altså Nocturne, du er imod. Og til at starte med, er det rigtig svært for den her Nocturne at få et gang. Til gengæld kan man sige, at Migma får et rigtig godt dash ind på ham, og får han sat et godt stun op på ham. Jamen, så ser det rigtig godt ud. Wow, Mouse Laptop, du skal passe på det op. Det skal han i hvert fald. Disney kommer altså frem med Electrocuten, og ja, den kleptomantik kommer altså ikke til at gøre særlig meget i en 1-mod-1 imod Ekko her til at starte med. Virkelig interessant at se, hvordan det egentlig kommer til at spille op. Ser altså også TP'en picket op af Disney hen på Ekko. Det kommer til at være meget nemmere for ham at køre den her top-lane-stil, som det er, vi snakkede om lidt tidligere. Og er det måske et flot her? Nej, det kommer til at være lige smule blåst ved at trade, men Mouse Laptop skal altså passe på her. Til gengæld, Malt er altså inde og snup den her Skullcrab op i topside river, og ja, han kommer til at være pathing opad, hvis det er, at han egentlig har brug for det nummer stadig. De nu ved Wicked Gaming godt, at Malz er i gang med at path op mod topside. De ved, at botlane ikke leashede, og de så, at Victor var hurtigt op til at få prioritet. Så lige i øjeblikket skal Kranknuseren, men de skal også respektere det. Vi ser også, at han har fået en ward ned til at starte med, og som sagt, Nocturne før level 6 har rigtig svært ved at komme ind og få et gank, især når du spiller mod Ekko, der har et slow, der er både i form af sin Q, men også sin W. Og så har det skabt med sit is i dash, så det er rigtig svært for Malz til at starte med rent faktisk at gøre noget. Og de spiller rigtig flot rundt om det her, og altså, Torn kommer ind med lidt misser af Kal Hero. Ja, desværre er der ikke så meget, han kan gøre derfra. Pumpen kommer til at springe lige om lidt. Eneduen gør det rigtig flot lige i øjeblikket. Jeg tror det måske er first blood her. Nej, sidste auto attack var altså behøvet, før det var, han var gået ned. Og der var Corrupting Potten, der næsten lige præcis tækkede ned på ham. Rigtig, rigtig tæt på, at Disney rent faktisk får et solokill op i toplane. Ja, Disney vælger ikke at flash fremad for det. Han respekterer, at NoMouse Laptop også har flash, og han kan ind i en dårlig situation under Gravity Field i hvert fald. Men der er altså bare sådan længere tilbage, og stoppet hans backup til, altså bare, der er mere minions, der han kommer til at misse, før han kan TV tilbage op i det her toplane. Og lige pludselig er han i en matchup, han ikke er vant til med Victor. Jamen det er netop det, at han ikke dominerer den. Han er ikke den, der styrer det hele tiden. Og det betyder altså bare, at han ikke kan gøre noget. Og Victor her, ofte ser man, at de kører Sheen, eller at de kører ind til den her Glacier Allstrom. Men man kan altså også i den her top Victor matchup køre Abyssal Mask first item i stedet for, hvis det skal være. Så Victor virker stadigvæk, men han skal lige i gang med de her items, før han rigtig får dominant stop. Og nu ser vi altså NoMouse Laptop allerede 10 CS ned til Victor. Allerede 10 CS ned, og her kommer ganket altså ind fra Julbo. Flash er ikke brugt på nogen, men tæt på, at der kommer et kill ind fra midlane. CS, så kører det altså ganske udmærket her i midlane for Kranknuseren. Han har tredje Q, kommer han til at bruge den med Flash, og det kommer der. Migma har læst den til gengæld og flasher ud. Også virkelig tæt på at blive trade kill der, men stadigvæk ingenting herover. 0-0 står scoren altså stadigvæk, men der er flashes brugt til venstre og højre. Rigtig, rigtig flot spell shield her af Lyngby. De kigger efter et gank her, men du må da næsten bare sige, at du bare skal flash på Elogun i stedet for. Sev var hele tiden rigtig disrespectful, og Kal Hero går efter ham med spellshieldet op hele tiden. Og vi snakkede om, okay, de har Lucian, de kan gå efter nogle earlier trades, de kan gå efter at fight noget i det her botlane, hvis de har lyst. Men lige øjeblikket, så ser vi altså bare slet ikke, NoMouse Laptop tager utrolig meget poke på den her Disney Ekko. Men altså, lad os gå tilbage til det her botlane, fordi nu har de fået en bedre draft, men de er altså simpelthen stadig i den samme situation, som besluttede i før. Okay, NoMouse Laptop, du skal passe på. Han skal passe virkelig meget på. Han bliver altså nødt til at recall her igen, og han har altså ikke TP oppe. Han valgte rent faktisk ikke at købe noget som et Magic Protect, men i stedet for at få den her Dark Seal, det kommer altså ikke til at beskytte ham særlig meget lige i øjeblikket. Nu kommer han til at miste en hel wave, måske endda to, hvis det er, han ikke når tilbage i lane til tide. Ja, altså allerede nede i det her botlane, den DC'ers deficit, der er kommet igennem, altså det er just allerede over til X længe i en matchup, der er okay for Lucian til at starte med nu, og Malz altså viser sig selv op i toplane. Men som det er et kick, så er det altså Malz, vi ser, der er lidt usynlig til at starte med. Den her gang kan du argumentere for, at han er på Nocturne, det er svært for ham at finde fade til at starte med. Men lige så snart han rammer den i stik, så skal han altså trykke på den her go-knap, fordi ellers går det nok galt for hans team. For altså, igen, som det ser ud til det, så er det altså bare gennem den her botlane prioritet, at de vinder igen.
ikke så meget at sige omkring det. Lyngby her kommer altså til at blive ved med at pushe ind. Han laver ikke rigtig andet end at rent faktisk bare push content. Og han bliver så tårtet, men det bliver på det lidt forkerte tidspunkt. Alcat Hero, fordi Turden fik ikke aggro på ham lige præcis med det samme, desværre. Til gengæld kommer han altså også væk derfra med Elegoons hjælp på den her lille movement speed buff, der er kommet hen fra Sibyl. Ja, men det sidste er et rigtig vigtigt tårn. Han ender med at tage et push. Au! Ej, you hate to see it. Flash Torn fra Kill Hero, men den misser altså lige med ned og næppe. Og ja, Lyngby behøver altså ikke engang at bruge noget som helst. Han kommer bare til at gå derfra stille og roligt. Har altså en rigtig flot CS-lead imod ingen anden illusion. Og bare det alt i alt er rigtig godt for Sibbe. Men lad os lige prøve at analysere det bag, hvis du skal være, fordi vi så det selv. Kill Hero dasher frem. Lige så snart han starter sit tårn, så ser du altså X-Lyngby poppe sit spellshift. I en verden, hvor han rent faktisk rammer sit Flash Taunt, jamen så taunter du ham ikke alligevel. De her plays, du bliver ved med at lave, det er nu værd med at lave dem på Sibber. Det er ikke den champion, du kommer til at gøre noget med. Det ender med at være Sibber, du skal have fat i, hvis du skal gøre det. Åh, apropos plays. Altså, han bruger konstant de her buske op i toplane til at bruge sin W til at få det her stun ind hele tiden. Og det er rigtig svært for nummer at slappe, fordi han kan ikke gå fremad. Han bliver nødt til at gå tilbage og bliver nødt til at gå ind i det her felt konstant. Og så bliver han altså bare nødt til at æde det her stun. Hvis han går fremad, så kommer det bare kun til at være endnu nemmere for Disneyland faktisk at få de her trades op. Ja, Jules forviser sig selv op i toplane nu. Det ser ud til, at de kigger efter et dive. Nej, glem det, han løber af. Og det er et dive, som man nogensinde har set. Det kommer altså til at være first blood. Du bliver nødt til at tro på det. First blood hen til Disney. Og ja, altså 57 CS foran, 1 kill foran nu. Nu bliver det altså rigtig, rigtig svært for No Mouse Laptop at gøre noget smidt på den her Victor. Ofte plejer du bare at push Raven ind og sige, okay, så der er vi jo her, men for ikke at give noget information til modstander, så Julbo vælger altså bare at købe direkte forbi tårnet. Karnfus, som bliver nødt til at poppe World Ender for at komme væk fra Mikma. Men altså op i det her top lane, utroligt godt set op, og No Mouse Laptop prøver at flash over det komboen for Julbo, men altså når slet ikke kan gøre det. Den her gang må man sige creds til, at Mals rent faktisk får gjort noget på mappet den her gang. Han er ikke i stand til at impacte op i toplandet. Han får i det mindste Drake den her gang. Noget vi var glade over, han ikke var i stand til sidste gang på den her Drake. Så et eller andet sted, en lille advantage, men Cloud Drake kommer ikke til at gøre det meste for dem i øjeblikket. Havde det været en Ocean Drake, ville man næsten sige, at det var godt for dem, fordi hele tiden under konstant poke i Silverbottlet, i en nogle trades op i toplanet med Echo, så er det rigtig nemt for dem at komme bag. Så nu skal de altså passe på. Skal de i hvert fald, og vi ser også bare her endnu et dive. Cataclysm kommer altså ned. Der kommer til at være to stuns inden, men det er ligegyldigt. Han er altså gået ned, og han har ikke noget flash. Flash er stadig op for Julbo forresten, så det kommer kun til at blive værre herfra. Mals er måske i position til rent faktisk at gå ult nede i botlane, hvis det er, han rigtig gerne kunne tænke sig at gøre det. Paranoia er klar, har været det i to levels, har altså stadig ikke fået impactet det her map endnu, og er endda i gang med at recalle. Jeg er nede efter taunten, den kommer ikke til at ramme, bliver nearsightet her. Darkness er gået ned, Chronoshift kommer til gengæld til at redde Elo-gyden, og så er der altså ikke så meget at gøre her. Nu skal de begynde at løbe væk igen, for Theos kommer måske til at tage lidt for meget skade her. Skal der måske blive brugt en Stand United, der giver bare den her heal, der kommer ud fra for Theos. Og ja, der er altså ikke meget at gøre her. 3 mod 2 taber de rent faktisk den her trade. De kommer til at bruge flere summoners, end de gør på den anden side. Ja, de rammer altså bare ikke det her taunt, det betyder, at Elo-gyden er i stand til at få sin Chronoshift ned. Det gør altså bare, han lever op igen, og de er næsten i gang med at vinde den her trade igen, der kommer, og de bliver nødt til at back. Det betyder, at der er push-prioritet på tårnet. Vi så, hvad der skete sidste gang. Det var tårnet, der næsten bare forsvandt og intet tilbage. Og vi toplanede apropos tårnet. Disney har været i stand til solo bare at stoppe No Mouse Laptop heroppe. No Mouse Laptop har altså også oppet ind til en Necrotron Cloak. Han kan slet ikke holde fast i det heroppe. Han bliver nødt til at bare holde sig selv kørende, men det ser ud til at være svært. Julbo giver ham altså virkelig Dyrone-treated heroppe. Det gør han i hvert fald. Han kommer ikke til at kunne have det særlig sjovt i det her game. Altså næsten 30 CS bagud, som du også påpegede. Necrotron-klukken. Det bliver ikke nemmere for ham herfra. Det er nemlig meningen, at Victor skal være den her lane-bully imod de her picks som Aatrox. Men når de bare kan switche den rundt og sige, fint nok, Disney, du kan sagtens spille toplane Echo ind imod det her pick og kranknuseren. Han kan sagtens spille Aatrox ind imod Urgot ind på midlane. Så er det ligegyldigt, at du har alle de her powerpicks som Urgot og som Victor, hvis du allerede kan lave de her rotationer. Rigtig flot her fra Mikkel Gønne. Ja, helt klart. Store props til deres draft base. Noget jeg ikke havde forventet, de ville være i stand til. Det er at komme ind her i aften og tjekke ud deres champion-profil ud af, hvem de spillede. Jeg tænker, deres champion pool ikke virkede bred nok, men de har været utrolig gode til at flexpicks de forskellige ting her. Og det ser rigtig godt ud for dem. Kill Hero får et godt dobbelttårn, men er det det, du vil have? Ja, dobbelttårn er måske ikke det, du vil have, men du vil gerne have en dobbeltbomb her. Der kommer altså til at være en lille stasis her, men det er ligegyldigt. Han kommer altså bare til at gå ned til Disney, og vi ser også oven på den anden side. Flash Cataclysm går ned på Mikma. Han bliver nødt til at flash væk, og også kranknuseren. God dag, No Mouse Laptop. Det var den her matchup, du rigtig gerne vil have. 3. Q kommer til at smække den ned, og så poser vi altså en lille smule
smule lynhurtigt i vores stand-animation. Oh, Fear Beyond Death går ned på Lyngby Spell Shield, er gået ned. Chronoshift er også paranoia, går ind her, og det bliver altså på Elo-guden. Han har til gengæld stadig flash op, og det bliver kun en 4 efterfuldt af den her Duskbringer. Malt kommer ikke til at være længe for verden. Julbo prøver altså at give det hen til X Lyngby, tror jeg. Taunter ham nærmest med alle de emos, der bliver spændt. Oh, velkommen til LCD, mine damer og herrer. Wicked Gaming, der viser, at de er det bedre at holde lige indtil videre. Altså, Chrono Break stadigvæk oppe her. Prøver at lægge den ind her i sit stunfield. Det kommer til at gå ned, men du bliver nødt til at smutte fra. Du har simpelthen ikke nok damage til rent faktisk at kunne tage den her 1 mod 2 lige øjeblikket. 3-0-0 til gengæld. Disney klarer det super flot i den her kamp. Ja, du nævner det selv. Wicked Gaming, der til de nye opkommere her i LCD, siger velkommen til det. Kan I holde presset? Og indtil videre, som det ser ud, så kan de altså slet ikke holde til det. Ikke nok med draft, det gik som de havde forventet igen. Deres in-game-stil, spillestil, de bliver kørt rundt i, at de bliver roteret med den her Echo, der kommer op i toplænet. Utrolig intelligent af Wicked Gaming, bare smod Disney på det op. Echo, der igennem tiden af de her, siden han er blevet en champion, ligesom har været flexet både op i top og i midlanet. Før i tiden var selvfølgelig tank top, men den her gang får det altså også til at virke med en lækker AP Echo, der bare knuser No Mouse laptop med, og Julbo. Man må næsten sige det, altså de prøvede at bande ham ud til at starte med. Vi sagde det til at starte med, at hans mest spillede er lige sendt Jack Rackers. Så kørte du ham på en Olaf, efter du havde bandet Braggas. Det kunne du ikke håndtere. Nu er han altså på Jarvan igen. Hvor stopper hans champion pool egentlig, fordi det virker utrolig godt for ham. Vi snakkede om det til at starte med. Julbo er normalt den, som det her team skal komme til at rely på. Og det gør han utrolig flot indtil videre med, ja, 80% kill participation. Ja, altså 004 altså har så god stat lige i øjeblikket. Har også den her tier match, som kommer til at gøre det endnu nemmere for Jarvan rent faktisk at kunne clear sin jungle. Og har også den her Dark Harvest, så han kommer til at være en rigtig, rigtig trussel inde på backlinen. Det er interessant at se, om det bliver den her fuld AD Jarvan, eller hvad det kommer til at blive. Han er jo rimelig fedt i forhold til alt andet. Jeg skal have den fuld AD Jarvan. Det er low health members, du har over på Eastern Wake, eller Lyngby side her. Altså, selv den her tank, Victor, du plejer at bygge det op, og ikke får lov til at gøre noget ved det. Det er allerede heavy at være. Den eneste, der er ordentlig tank på teamet, ja, det er ikke decideret tank. Han har i hvert fald en masse HP. Det er Mikma, og selv ham har de næsten fået shreddet igennem, når det egentlig er. Det ser ud til, at ja, Disney har lidt problemer med det i sidste ende alligevel. Men et siege her oppe i toplæg, ikke i midtlæg, ikke i toplæg, men i midtlæg, der burde egentlig bare blive kørt over på en Rift Herald, kunne snyde med Sivir, få noget vision rundt omkring Herald, og starte så i stedet for. Men det ser ud til, at de kører efter Dino. Kører efter Dino, men de dropper det rent faktisk lige i sidste sekund. Stun noget kommer ikke til at være helt på det helt perfekte tidspunkt. Kateus har også det her Lucian Dash, hvor det han bare rent faktisk kan komme videre. Kranknuseren her har fundet No Mouse Laptop Flash Q, og det bliver altså killet endnu en gang. Ghostbladen gør simpelthen, at No Mouse Laptop ikke har en chance. Og når han altså også har bygget noget Magic Resist, jamen så bliver det kun sværere herfra. I Catalyst er lige hurtigt blevet picket op, men den har altså solgt igen. Kører sin Hexcore upgrades i stedet for, men det bliver kun værre herfra. Infernal Drake, der spawner. Du har helt ret, det bliver kun værre herfra. Og altså, Rift er jo stadig op, så hvis de har lyst til det, jamen, så kan de altså bare gå over og pikke den op. Den her gang har de fået bottårnet med efterfulgt af toptårnet, så har fået bottårnet, og midt er en stadig op. Hvis de ødelægger det tårn nemt, jamen. Åh, han går altså ind her. Åh, Paranoia bliver brugt, men det er bare alt for sent. Han er slet ikke i tid nok til overhovedet at kunne stjæle den her drage. Oven i det, så han er altså også levels bagud, så virkelig optimistisk for Malz, men de bliver nødt til at prøve at gøre noget som helst i den her kamp, så de skal komme tilbage igen. De er desperate, som du selv siger. De bliver nødt til at prøve på et eller andet, men som det ser ud til det lige i øjeblikket, så virker det bare ikke det, de prøver på. Og igen må man sige, at det går tilbage til draft et eller andet sted. Den gameplan, du drafter, det virker ikke som, I bliver udspillet. Til at starte med, kan man sige, at få Victor top i sig selv er et rigtig godt play i draft. Men samtidig, hvis du har Disney, der er i stand til at counter det, og så er du selv lagt op til en countermatchup ved at draft Urgot i midtlaner, hvor Aatrox er oppe, jamen så har du også en countermatchup der, der bare kan få lov til at fungere. Nu hvor at vi så ser, at Victor begynder at build noget magic assist i stedet for, jamen så har vi TP på Kranknuseren, vi rykker ham bare derop, og Mikma, hvis han begynder at answer ham, jamen så er der altså TP priority over på Wicked Gaming side, hvis det skal være. Så indtil videre ser det bare så meget bedre ud for Wicked, end det gør for Lyngby. Det gør det i hvert fald. Vi ser her, Mikma er altså op og svarer her på Kranknuseren, som du også snakkede om. Kalhira kommer til at stå her i midtlane, prøver rent faktisk at hjælpe sin ADK så meget som muligt, for Teos, han tager bare så meget heavy harass lige pt. Er også bagud i guld, det kan vi også godt se. Altså de to tårne, der er gået ned, det er altså blevet til en 5.000 guld lead hen for Wicked Gaming, og jeg har svært ved at se, hvordan de kommer tilbage, men Mikkel, du er Lyngby Vikings nu. Hvordan kommer du tilbage i den her kamp? Why do this? I mean, det ser obvious, det er utrolig svært ud. Det her pick på YouTube til at starte med kunne være en rigtig godt play. Oh, Fear Beyond, den han får rent faktisk, Rift Herald, den der chain, der kommer ind. Nej, det gjorde han ikke.
Han kommer til at gå ned her i midtlængen også. No Mouse Laptop, Kill Heroes, Stand United var desværre ikke nok. 4 Beyond Dead er ikke når oppe lige i øjeblikket. Kommer til at flashe ind, men Kroneship er jo oppe, så hvorfor overhovedet gøre det her? Elo-guden kommer til at flashe ud. Undskyld, det er selvfølgelig ikke Kroneship gået ned. Karkhuseren er inde i fighten. No Mouse Laptop er nede. Undskyld, det er for Theos, der rent faktisk går ned efter det. Han flasher frem og prøver at få noget som helst ud af det her. Karkhuseren har ikke flashet oppe, og vi ser her på den anden side. Disney er kommet ind i fighten, har sin Chronobreak. Der kommer det sidste auto attack ind fra Lyngby. Thumbs up derfra. Næsten en ace, hvis Karkhuseren kan få fat i den her. Får W ned, men dropper det. Mals kommer til at rent faktisk overleve den her gang. Men midturret muligvis i fare for at gå ned her fra Lyngby Vikings side. Ja, jeg tror også, det er ender med at gå ned i sidste øjne. Altså, ser vi her på replayet et taunt, der kommer ind til at starte med godt engage i hvert fald. Så er det altså bare Krank nu, som der kommer ind, og han er altså bare nemt ved at klide de her low targets op. Godt spell shield, der egentlig kommer til at stoppe Lucian Kuhn. Og i sidste ende, så er det altså bare de her små ting, og den kæmpe lead, som Wicked Gaming allerede har skabt for sig selv, der gør det utrolig svært for Lyngby Vikings at komme tilbage igen. Og for at gøre ondt værre, jamen så har vi altså bare stadig, som du selv nævner, Rift Herald, der går over på Julbo, selvom de får ham ned. Så til at starte med, et godt pick på Migma får sig her på Julbo, men det at Rift Herald stadig går over, jamen det gør altså bare, der er utrolig meget map pressure på, hvor end Julbo vælger at gå hen, så utrolig meget favør over til det her Wicked Gaming lineup. Hvis du skal stoppe det pres og det tempo, som de har skaffet sig, jamen så skal du så finde og få noget vision op, der er defensivt nok, til du potentielt kan stoppe det Rift Herald channel. Du har ikke rigtig mange midler til det, men et Gravity Field, mens de er i gang med det for Lucian Kuhn, ikke Lucian, men Victor Kuhn, stop det. No Mouse Laptop, han kommer 100% til at gå ned her. Paranoia er altså blevet smidt ned, men han er altså ikke inden for Vision, så han kan ikke ulte ham. Han kommer ind her til gengæld. Vi ser Chrono Break er altså oppe, men alt skal passe på, hvor det er, han stepper hen. Der kommer den! Og det bliver altså tre personer, der bliver smækket ned med det samme. Kill Hero kommer også til at være det andet kill, og altså flot spillet af Disney, men det virker som om, at det her Lyngby Vikings hold slet ikke er vågne lige i øjeblikket. 3-1 for Disney, that's going in my highlight reel, that's for sure. Jesus Christ. Styler bare på dem. Allerede for de små plays til at starte med ved at gå ud af Vision. Og nu er han altså også nede imod Migma. Bare for lige at lande stunner på ham. Går Migma også nu? Han er ikke færdig overhovedet med den her highlight reel. På den anden side ser vi altså også Julbo. Han får killet på Fortress. Og ja, man må bare forvente, at det er den der Dark Harvest, der er kommet ind. Han er altså stakket med AD. Og Inhippen kommer også til at gå ned her. Shelly hjælper med det sidste slag. Og så er Inhippen, der er altså gået ned. Kommer de rent faktisk til at prøve på mere her? Jeg tror bare, de kommer til at resette og vente på Baron, der spawner om ja, 1 minut. 1.15 står den lige i øjeblikket. 14.000 gold lead. Og ja, hvad kan man sige? Det bliver kun værre herfra for Lyngby. Vikings Kill Hero bliver også næste offer muligvis. Jep, det gør han. Lyngby får den altså med bagsiden af sin Ricochet Blade. Ikke så meget at gøre. No Mouse Laptop kommer til at få et stun ind på sig. Lyngby, kan han få det her kill? Det får Elo-guden til gengæld. Lyngby vender sig om endnu en gang. Spell shield en lille smule at the calling. Og så kommer han altså til at overleve derfra. Det virker lidt som om de leger med ilden her. Prøver at se, hvor lang tid de kan blive herude på mappet. 10.000 gold challenge har jeg hørt om, men det her, det måske er vi lidt for tosset herfra. Nico, du spørger mig, hvordan man kommer tilbage. Og altså, nu bliver jeg nødt til at være helt ærlig. Det kræver et mirakel. Nu ser vi altså det replay, der kommer ned. Flot stun til at starte med, der giver ham shieldet og movement speeden. Og så ligger de altså ikke mærke til spøgelser. Boom! Fuldstændig lækker dash tilbage, der egentlig bare fjerner det tårn for Kill Hero, der allerede har problemer med dem hele aftenen. Virkelig bare Disney, der styler på sine opponents lige her. Ja, det er i hvert fald. Vi må se, om de kommer til at overhovedet vil tage den her Baron, eller om de egentlig bare tænker, at vi kan godt bare tage en hippet og sådan noget. Uden selvfølgelig smarte valg er altid snup Baron, og så kommer der til at være meget nemmere ja, lanes for dem egentlig at kunne pushe ind konstant. Især fordi de kan godt køre den her 1-3-1, hvis de virkelig gerne vil med Disney og Krankhusen på sidelane. Ja, altså, det ser sort ud for Lyngby for at se det mildt. Altså, alt rationel analyse er svært at komme og hjælpe dem i øjeblikket. Altså, så meget guld de er bagud på de her 20 minutter. Jeg tror næsten, det er en rekord i LCD for at være, altså, for at være så langt bagud. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til dem. Altså, det er jo straight up stomp, der kommer ud fra Wicked Gaming. Jeg havde ikke forestillet mig at skulle se sådan et der stomp. Jeg havde forestillet mig, at det var to team, hvor vi ville se en top lane, der havde været stort set even, fordi de ligger omkring hinanden. Men altså, No Mouse Laptop 0-7-0. Virkelig en score, der ikke, man ikke burde være stolt af, og ja. Mals kommer til at gå ned for tredje gang, altså ikke så meget at gøre for ham. Stopwatchen er ikke engang noget, han rent faktisk kan bruge. Disney virker nærmest som den her tank echo allerede, altså kommer til at bruge Chrono Breaking her. Går tilbage i tiden og kommer til at få en lille smule HP tilbage igen. Slipper heroppe.
så rent faktisk overleve, kommer også til at gøre det. Disney smækker det her med sit bat, og ja, det er altså den tredje inhibitor, der går ned her på 21,20 sekunder. Og så er det altså de to sidste turrets, der står oppe, og det er altså 9 turrets, de har sluppet. Kommer til at tage det 10. her. 11. ligger også på skud, og det er altså næsten et perfekt game her fra deres side af. Sidste kill. Nej, det kommer ikke til at være der. Paranoia her frem. Mals kommer startbrejt. Skal give Beyond Death. Kommer det første kill, men det er altså kun på en Guardian Angel. Ja, undskyld, første kill kom til der, og så var der en anden shot down her også. Mikma prøver rent faktisk at få de her kills. Det stainer fremad. Vi ser Eloguden lave en triple stun med hans bombe. Altså, han har spillet fantastisk i den her serie. Det må vi altså bare give ham. Vi havde lidt spørgsmål til ham. Men imens, så er det Minionsne, der er altså i gang med at tage basen. De prøver desperat at prøve at komme tilbage i den her kamp, men det er altså bare alt for sent og alt for meget for dem at gøre. Vi ser også comebackable. Double Ruby Crystal, der altså er blevet købt af Lucian, og så kommer den altså sidste auto-attack fra Disney, og så er det gamet over. Serien ender altså 2-0 her. Ja, mine damer her. det var en lidt interessant kamp i forhold til, hvad vi havde regnet med, fordi spol tiden tilbage. Wicked Gaming før i tiden, jamen de var rigtig gode til de her kæmpe fights, som bare randomly skete, og de gad egentlig ikke at spille så meget macro eller noget. Men de spiller macro nu, og de gør det skide godt. Og, ja, og det er endda macro, der er bygget op af gode fights, som de egentlig tager. Det er ikke bare sådan en decideret macro, hvor de er bagud. De skaber sig selv leads allerede fra draft phase, for de leads ud til realitet i virkeligheden ved at skabe den videre hen i laning phase, altså vi ser botlanet. Utrolig flot spillet af dem. Jeg har ikke forventet meget Eloguden i aften, men han har spillet prominent på de champions, der egentlig er blevet sat på. Ikke fordi man skal sige, at de er den største skill match shot. Og så altså Disney, fuldstændig en spiller, der overrasker mig i aften. Jeg havde forventet, at man ville holde lidt mere øje med Mikma up and coming og lige komme op i CSD. Ligger der i Master, selvfølgelig ikke den højeste rang, man kan være overhovedet i spillet, men stadig respektabel rang og har spillet utrolig flot i CSD. Men for slet ikke vist det her, bliver proppet på en Urgot, hvor den bliver flexet ind i en Aatrox, så de altså propper den her Echo op i toplanet. Ikke nok med det, spillerne der spiller fænomenalt. Drafting er også bare fantastisk. Ja, det er det i hvert fald. Og mine damer og herrer, med det sagt, så er vi tilbage om en time og 10 minutter til næste kamp, og det kommer altså til at være Flames imod Box Vipers, hvor vi kommer til at se Grisen komme imod sit gamle hold. Forhåbentlig kommer vi til at have kameraer på der også, og vi kommer til at fikse en hel masse problemer, vi har haft i dag. Bliv hængende, ja, få lidt at spise og kom tilbage her om en lille times tid. Vi ses.